Hej, jeg hedder Lotte. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man dyrker hvidløg. Jeg har selv lever af at dyrke hvidløg og har gjort det i over 20 år her i Danmark. Det er ikke fordi, det er så svært at dyrke hvidløg, men der er alligevel et par ting, som jeg godt vil vise jer, som er væsentlige for at få et godt resultat. Det første er jorden. Man skal have en vel drænet jord, altså en, hvor der ikke står vand. Den skal heller ikke være for sur. Det vil være godt at gøde den med lidt god, velomsat kompost. Hvidløgene kan godt lide noget næring, men de skal ikke have det for kraftigt, og egentlig er det også godt, at de skal bruge lidt energi på selv og finde næring, og har over lang tid i sæsonen. Det skal lige kultiveres ned. Sådan her. Og det er så vigtigt, når man kultiverer jorden, at man så også lige tjekker, at der ikke er kvikrødder for eksempel, og skvalderkål, og hvad det ellers kan være, sådan noget flereårigt ukrudt. Ukrudt skal der nok komme, og det er i hvert fald vigtigt at holde hvidløgene fri for det. Hvidløg, og nu kan jeg lige vise en fin eksemplar her. Det kan man plante både om foråret og om efteråret. Vi planter primært om efteråret, fordi det giver det bedste resultat, de største hvidløg. Men der findes jo et hav af forskellige sorter, og der er nogle, der er beregnet til at sætte om foråret, og nogle er beregnet til at sætte om efteråret. Nu er vi her april måned, og man kan altså godt nå at plante hvidløg nu, bare man har de rigtige sorter. Jeg har en her, der hedder Theodore. Det er en, der kan plantes både efterår og forår. Og man skal lige dele dem i fede. Det er vigtigt at have nogle sunde hvidløg for det første. Man skal også sikre sig, at man ikke bare har købt nogle tilfældige, fordi de kan være sprøjtet med spirehæmmer. Og så er det jo fuldstændig omsonst at plante dem. Det vil sige, at de slet ikke kan spire. Men de skal deles, og man skal selvfølgelig kun tage dem, der er sunde. Så kan vi lige lave en række her. Man kan plante dem sådan med 50 cm mellem rækkerne. Egentlig kan man godt gå helt ned, måske 30-40 cm. Det kommer lidt an på, hvor god ens jord er og hvilket system man dyrker efter. De skal ned i 8-10 cm dybde, så man kan sådan lige løsne i bunden af rækken. Og sætter den her med en cirka 10 cm afstand. Og man skal sætte dem jo med spidsen opad, fordi rødderne de vil komme ud her for neden her. Der har ligesom sådan en flade her, og så spidsen her, der kommer spiren op. Så det er vigtigt, at man får dem sat den rigtige vej. Og så får man trykket godt ned her, så de har kontakt med jorden. Sådan der. Og så til slut dækker man nu og lige trykker til. Og så kan man lige vande eventuelt, hvis jorden den er tør, men det er vigtigt for, at jorden den sætter sig godt rundt om fødderne, og det har betydning for, at de får en hurtig start, efter de begynder at sætte rødderne det samme. God fornøjelse med det.